Besøg vores online matematikbog matlet.dk. Her har vi blandt andet samlet hundredvis af de bedste matematikvideoer, lavet udelukkende af erfarne gymnasielærere. Det er helt gratis og kræver heller ingen registrering. I denne lektion vil vi se på, hvordan man ved hjælp af sinusrelationen kan beregne vinkel A i vores trekant ABC. Vi skal yderligere beregne vinkel B samt den ukendte side lille b. Hvis vi så starter med at kaste et blik øverst til venstre, jamen så får vi altså øje på vores retvinklede trekant ABC, hvor siden lille a altså er kendt, som vi kan se, den er nemlig på 6. Hypotenusen har længden 14. Og vinkel C her er altså retvinklet, det vil sige, at vinkel C er på 90 grader. Vinkel B er altså ukendt, og vi har heller ikke fået oplyst, hvad vinkel A er. Vinkel A's hosliggende katete siden lille b er altså også ukendt, men den kan vi altså beregnet ved hjælp af Pythagoras sætning, som altså lyder som følgende: a i anden plus b i anden er lige c i anden. Og her er b i anden altså den ukendte. Det vil sige, at vi skal altså isolere b i anden. Og det gør vi så ved at flytte a i anden på højre siden. Så vi får altså b i anden er lige c i anden minus a i anden. Og vi er altså ikke interesseret i at finde b i anden, men b, det gør vi ved at tag kvadratroden af begge sider af lighedstegnet, så vi får altså på venstre siden b er lige kvadratroden af c i anden minus a i anden. Og vi har altså a her, og c er altså på 14. Så vi indsætter talværdierne ind på deres respektive pladser. Så får vi altså 14 i anden minus 6 i anden. Taster man ind i lommeregneren, så får man cirka, at B har længden 12. Yes. Og nu hvor vi altså kender alle trekantens tre sider, som vi kan se her, B på 12, og vi har altså A på 6, og hypotenusen har altså længden 14, så har vi altså frit valg blandt de tre ligninger her til at bestemme vinkel A, fordi vi kender alle trekantens sider, men vi vælger blot cosinus til A. Så vi skal altså isolere A i ligningen, som altså hedder cosinus til A, er lige vinkel A's hosliggende side divideret med hypotenusen.
så vi indsætter altså talværdierne ind på deres respektive pladser. B, det er altså lige med 12. Og hypotenusen er altså lige med 14. Det vil sige, at cosinus til A er altså lige med 0,85. Yes. Så vi skal altså finde vinkel A. Det gør vi ved at gange med den inverse til cosinus på begge sider. Så vi får altså, at A er lige med cosinus i minus første af 0,85. Og taster man højre side af lige sådan ind i lommeregneren, så får man altså, at A er cirka lige med 32 grader. Yes. Så det er altså vinkel A, vi har fundet. Yes. Jamen, nu har vi blot en ukendt vinkel, og det er vinkel B i vores retvinklede trekant ABC. Og her, der anvender vi vores viden om trekanter. Vi ved nemlig, at en trekant har vinkelsum 180 grader. Og siden vi kender to af trekantens tre vinkler, så er den sidste vinkel ret nemt at finde. Vi trækker de kendte vinkler fra 180 grader, så ender vi op med vinkel B. Så vi trækker altså 32 grader fra de 180 grader. Herefter så trækker vi vinkel C fra, og vinkel C er altså på 90 grader. Yes. Så vi får altså 58 grader, og det er så vinkel B. Så hermed har vi altså fundet de ukendte vinkler, og siden lille b, altså vinkel A's hosliggende katete.